Vortex i lange baner. Jeg er personlig fan og kan også kun støtte det 100%. Personligt der har jeg selv erhvervet mig 3 forskellige. Jeg har min Red Dot rødpunktsigte hernede i lavprofil, så har jeg mit Short Dot Crossfire 2, og så har jeg min 3-9 gange også Crossfire 2. Til dem, der ikke ved det, Vortex de har den her livstidsgaranti, det vil sige, at skulle der ske et eller andet med din sigtekorn, så henvender du dig til din lokale forhandler, hvor du har købt det, og så får du altså et nyt sigte i retur. Super rart at vide, at du render rundt på banen, og det er legetøj, vi leger med, og der kan ske fejl, og man kan vælte, man kan glide, og man kan... Jeg har set mange forskellige scenarier derude, der kunne resultere i, at man havde brug for en forsikring til sin sigtekorn. Det er noget, jeg personligt synes er rigtig rart at vide. Mit rødpunktsigte hernede, det er et Vortex Venom 3 MOA, det vil sige, at du har 3 små laser, der sidder og imiterer den her Red Dot inde i midten herinde. Kommer som sagt den her lavprofil Picatinny mount. Det er Doctor mount kompatibel, hvis man ved, hvad det er. Hvis ikke, så kan jeg sige, at det er til forskellige baseplates eller racers. Det vil sige, at du kan altså sætte en anden baseplate på, og så kan du få dem justeret op og ned. Jeg bruger det også personligt til mine pistoler. Der kan jeg også få en anden baseplate på. Mega rart at vide, at det er bare kompatibelt ud af kassen. Personligt kan jeg godt lide det æstetiske i det. Altså jeg synes, det er et pisseflot sigte. Og så kan jeg også godt lide den brede format her. Det er ikke bare de helt normale, helt narrow, clean alignment. Du har lidt bredere vinkel på her. Så synes jeg, det gør sig super godt med den her sådan lidt buede pladskant. Det fjerner også meget af atmosfæren, når du er ude at spille, lys osv. Personligt virkelig glad for det her. Og så er det bare rart at vide, at jamen, skulle der ske et eller andet, så er det dækket. På min DMR her, min M4 style DMR, der har jeg et Short Dot på, fra Vortex jo selvfølgelig. Det er som sagt et Crossfire 2, 1-4 gange 24 mm, det vil sige at linsen er ikke så bred, så du har lidt mindre field of view, hvis du simpelthen går op i noget lidt større her. Den kommer i brighted, det vil sige at du har sådan en lille rød prik, der er illuminated, belyst inde i midten. Det er også muligt at indstille dit sigtekorn her, om du vil have det aligned horisontalt, vertikalt. Det er alt efter din præference, hvor du vil have det til at sidde henne. Man kan sige, horisontalt, der er den sådan rimelig nem at få til at justere osv., alt efter hvor højt og lavt du vil skyde. Vertikalt, der er det jo bare at få den til at sidde dead center, så det er super nemt. Personligt, der er min DMR her, den er skudt ind til 40 meter. Jeg regner ikke med, at det skulle være meget mere end 40 meter væk, når jeg er på min DMR her. Så det vil sige, at på cirka 40 meter, der ved jeg, at når den er i krydset, så er det der, min kugle rammer. Der er ikke så meget at sige i det her sigte, end at det er 30 mm mount, så det vil sige, at alle dine scope mounts i 30 mm, de kan bruges på Vortex her. Vortex de gør også meget ud af, at man skal være opmærksom på, når man spænder de her mount, at man altså ikke volder det alt for meget, og der er guides til, og hvordan man skal indstille det, og hvordan du får det sejlet ind osv. Mega brugervenligt. Jeg har valgt at 3D-print sådan nogle levers her, nogle arme, som gør, at jeg nemt kan finde min zoom. Vortex laver også deres egne, og det fandt jeg faktisk først ud af, efter jeg havde 3D-printet dem her. Jeg tænkte bare, jamen, det er da super nemt og smart at lige at kunne lave et eller andet dertil. Men igen, man kan altså købe Vortex eller også andre kompatible. Så er det lille batterikompartment herude. Jeg har ikke oplevet det løbe tør endnu, jeg har haft det over et år. Så et super godt sigte, Short Dot her, også til en overkommelig pris. Mit sniper-sigte heroppe, det er 3-9 gange, som sagt, i 40 mm, så du har sådan lidt bredere linse. Jeg har endnu ikke oplevet at skue op på de her gange 9 sigte. Jeg vil sige respekt, hvis du har en airsoft replika, der kan skyde så langt, at du faktisk kunne gøre brug af 9 gange. Personligt der har jeg indstillet min til 70 meter, og der tror jeg, at jeg bruger 4-5 zoom på de 70 meter. Ellers så render jeg faktisk rundt med den her 3x4x zoom hele tiden, og der er super god klarhed i. Det er det selvfølgelig også i de andre. Det synes jeg er selvsagt, men igen, det kan jo være, at man sidder og tænker, hvad med klarhed og så videre. Der er super god klarhed i, super god eye relief. Jeg vil sige, til sådan en Short Dot 1 gange, der er det ret 1-til-1 selvfølgelig, om eye reliefen er der eller ej.
Men når du kommer op i det her lidt større snipersigte, der er det altså vigtigt, at dine øjne begynder at blive forvirret i det her eye relief og i afstanden. Jeg kan kun varmt anbefale det. Det her Crossfire 2 3-9 gange, det er mounted i 25 mm, så det vil sige, at dine 30 mm mounts passer altså ikke på det her 3-9 gange. Der skal du over have et 25 mm mount. Da jeg købte det her mount, der fulgte der ringe med, som gjorde den kompatibel til 25 mm, men der er jo forskel på dine scope mounts osv., så det er noget, du selv skal finde ud af. Og ligeledes med dit red dot og dit short dot, så kan du også i dit snipersigte heroppe justere vertikalt og horisontalt, så du får den scoped ind lige som du kan lide det. Vortex-sigten her er altså til dig, der godt kan lide og ikke at gå på kompromis med kvalitet og æstetisk. Det er jo en smagssag. Personligt synes jeg, at de ser skide godt ud. Så det er jo til dig, der ikke vil gå på kompromis med kvaliteten, og så kan man sige, det er i hvert fald ikke det, der er undskyldning for, at du rammer, fordi de her sigtekorn her, de kan altså indstilles ned til millimeter præcis. Så ja, de er til dig, der godt vil have noget lækkert, og vide, at de er forsikret, hvis der skulle ske noget. Igen, det er legetøj, det render og leger med, og uheld, det kan ske, så det er helt klart nævnelsesværdigt, hvis du gerne vil have noget kvalitet og begynde at lege med nogle forskellige sigtekorn.